Hallo? Ja, det siger du, Simon. Jeg blev omringet af sådan 5. Ja, hallo? Drager Alliance. Det er det, der er længst ud mod højre. Det er det, der er længst ud mod højre. Vi ses. Ja, hej. Han kan slå mig ihjel på et slag. Han kan slå mig ihjel på et slag. Jo, i WoW bliver du til et spøgelse. Jo, du bliver til et spøgelse i WoW. Hallo? I WoW bliver man til et spøgelse, Simon. Shit. Jeg skal gå nu, desværre. Godt så. Ny sæson. Det bedste er at skal ud og kæmpe til de hårdeste stævner i Europa. Ruben og Marie, I skal jo afsted i weekenden allerede. Sidste sæson gik det jo rigtig godt for Ruben til de danske stævner, så nu bliver det rigtig spændende at se, hvordan det går til de internationale. Gå sammen 2 og 2 ud på linjerne, og så laver vi nogle dobbeltløb. Okay, er du klar? Skal lige se på batteri. Ja. 1, 2, flot. Lille marché, okay? 1, 2. Kommer lidt tidligt. Afsted. Ja. Godt gået. Dygtig dreng. Så skal du ned og nakke med alle sammen i Berlin, hva'? Helt sikkert. Skubber din maske hen til dig med fødderne. Jeg spiller slet ikke fodbold med den. Og jeg laver slet ikke totalt mange driks. Du har den. Der må du simpelthen selv hente. Du kan godt hjælpe mig med at få den her. Selvfølgelig. Sådan der. Bam! Bam! Mit. Hvad? Det er mit. Bam! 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 Ja, jeg går udenom til klinge. Så nu har du givet hånd, så er vi færdige. Nej. Jo, så er vi også selv færdige. Er du okay? anderen Fechthalle. Dänemark, FC Greifswald, Leipzig, Chemnitz, FC Berlin. Okay, Ruben? Ja. Hvad? Lidt spændt. Det må man også godt være. Ikke også? Det er i orden. Jeg ville være mere bekymret, hvis ikke du var spændt. Okay? Dem der slet ikke kan mærke, at de skal fikse stævne, det er også typisk dem, der rører ud til det. Så man skal have sommerfugle i maven, og så går det. Så bliver man ikke sådan noget. Okay? Sejt, Ruben. Hurtig arm, ikke?
klingen, ikke? Slå til klingen. 4-4. Ej, kom on! Ej, det er ærgerligt. Ruben, du er lige nødt til at slappe af, ellers skal jeg ikke forstå, hvad du siger. Ruben? Hvad skete? Jeg lader mig rave først, og hun kan ikke finde ud af at se det. Hey, Ruben, du har fægtet for mange stævner nu, til at det går så galt, fordi du taber en gang, ikke? Det kan godt være, at du er sur på hende, det forstår jeg godt. Du må også godt være sur, men du er lige nødt til at vide, at der er en kamp igen om lidt. Okay? Og med hvordan? Altså, vi kan ikke bruge det her. Du kan ikke fægte, når du er sådan der. Du er simpelthen nødt til at finde noget ro i kroppen. Okay? Og fokusere på næste gang. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Det er lige din opgave nu. Okay? Fordi så skal resten af dagen nok blive fin. Okay? Men det er lige nu, du kan bestemme, om dagen den bliver sådan her hele tiden, eller om du er mega kold i røven og bare går ud og fægter næste gang. Okay? Jeg har altid haft med forhold. Det har jeg. Hun kan ikke lide at dømme. Jeg har altid haft. Det er umuligt at vinde. Det er sindssygt. Kom på de lortedommer. Hun tror, det er fodbold. Hun tror, det er fodbold, eller det andet. Ruben, bare en lille øvelse nu. For nu af, at det må man kun snakke om næste kamp. Okay. Okay? Er du med på den? Nej, super. En labyrint, selvom den er pænt let at finde ud af. Ej, hvad? Fortæl det. Er du bange, eller hvad? Nej. Bruger du kræfter nu? Nej, det er heller ikke. Nej! Nu har vi tabt det. Ja. Dum gris. Så går den tilbage. Det er meget godt. Det var faktisk meget godt. En stjerne, 2 stjerner. Nej, ikke 3 stjerner. Men 2 stjerner, det er meget fedt. På en bonusdag. Og det var godt. Det var meget fedt. Og nu får vi 3 stjerner. 2, 3. Gul bil dernede. Det var en gul varevogn. Nej. Det er faktisk ikke sådan. Gul bil! Nej! Gul bil! Nej, det var mig. Det var mig. Det var mig. Begge to. Nej. Hvad? Hvad? Det plejer kun at være lyserød bil. Gul bil, leg med kys. Nej. Det er kun lyserød. Der er kys. Den har vi sagt en gul bil. Det er faktisk ret mange gule biler. Lyserød. Det er faktisk... Wow. Nej, det var vi at ikke finde den. Nej, der er ikke noget. Ikke finde den. Ja, lyserød igen. Ikke finde den. Der er faktisk en lyserød bil. Men du må ikke sige den. Så? Nej. Nej, fordi jeg sagde ikke lyserød. Nej, du sagde du det. Men det er lige meget, hvem jeg kysser. Ja, det er ikke mig. Jeg kysser mig selv. Kærester har du? Kan ikke defineres. Jo, jeg Du er slet lukket ned. Du har mange minuskærester. Jeg kan godt definere det snart. Definere. Definering afbrudt.
Okay, det var 127 kærester. Positiv. Faktisk 15. Det er 1-0 til mig. Put. Ej, hold. Det må du man ikke. God kort. Du er ikke engang rigtig begyndt. Ej, okay. Det talte ikke det der. Jo, men det talte ikke før. Jo, det gjorde. Da du sagde hold, fik jeg point din gunk. Mit angreb. Det er 3-2. Det er 3-2. Du skal tilbage til linje. Du skal tilbage til linje. Hun synes så mærkeligt. Hun fik dig med nogen sammen. Vi fik dig kun til 5. Altså, du sagde lige for 2 point tid. Nej, vi fik dig til 5. Ikke til 5. Ruben, så dig bagefter lidt. Lidt? Ja. Du skal op og stå. Ja, men så hiver jeg dig lige op og stå. Kom her. Han viste dig som en værdig taber også. Hvad så, Ruben? Ikke så meget. Ikke så meget. Så er nogle ting, jeg lige vil snakke med dig om. Både Berlin og til DM og sådan nogle ting, ikke? Lige pludselig så taber du en kamp, eller de andre får et point på dig, eller sådan noget. Hvad er det så, der sker? Sker lidt op, måske? Ja, ikke? Så der skal ikke så meget til for at slå dig ud, ikke? Og så er man bagud med 2 point, kan sagtens redde. Så er du bare sådan helt ødelagt, ikke? Hvad er problemerne ved det? Og så vinder man slet ikke kampen i hvert fald. Nej, vel? Risikoen er lidt, når man vinder, så bliver man også rigtig, rigtig dårlig til at takle modgang. Så det er altså rigtig vigtigt, at du tager til Polen, og du udfordrer dig selv. Ja. Fordi jeg kan give dig 1 million lektioner, og du kan blive sindssygt dygtig til træning og sådan noget. Men hvis du bliver hyldet ud af den, hver modstander sætter 2 touché, så er det langt stykke vejen lidt lige meget det her. Ja. Kan du se det? Så det skal du arbejde med nu af. Ja. Du bliver nødt til at være lidt koldere i røven, Ja. når du fægter. Og det går lidt skidt en gang. Det gør det.
Der er sgu ikke nogen, der er kommet til hverken verdensmesterskab eller OL eller noget som helst uden modstand, okay? Ja. Godt, Ruben. Jeps. Må vi tage tøjet af? Nej, vi stopper lidt før sagen, så det er nok om 5 minutter. For ikke så... Du spiller bare ikke sodavand. Du spiller bare 2 sodavand. 4 sodavand. 8 sodavand. 9 sodavand. Skal jeg sige 11 sodavand, eller skal jeg spare dig? Jeg siger 11 sodavand. 20 sodavand. Hvad? Marie er sejr. Marie er sej. Sejreste, sejr en super sej, Ruben. Marie er sej, Ruben er sejr. Ej, hallo. Hvor er du dum. Ej, du er dum. Synes I, hvem der kan spise flest popcorn? Hvem der kan flest i munden, eller hvad? Aften. Og så krybe op munden. Popcorn. Så er det fast sådan det gør noget. Jeg rammer sikkert sådan der. Jeg er sikker på, at det var den. Så du er klar? Hvor klar er du? Er du så klar, eller er du så klar? Så klar. Klar som en tiger? En leopard? Okay. Det lyder sgu godt. Det glæder mig til at se. Det er sådan ligesom med sådan noget kung fu, så er der også træneteknik, at man fanden laver den. Det må være pigerne, der gør det. Hvem gider være en træne? Der er også en drageteknik, og der er tiger. Dragen og tiger. Og tranen. Er der ikke en med? Gåsen? Nej. Nej, der er sgu ikke en ged. Nå, Ruben. Hvad med, at du løber lidt frem og tilbage på den piste der nu, og der ved. Gør det, der nu skal til.
hele tiden. Når man har de der nemme kampe der, man skal bare hele tiden lede. Det er selvfølgelig fedt at vinde, men man kan også blive lullet en lille smule i søvn. Ja. Så man skal hele tiden ligesom kunne vaske tavlen ren, og så gøre sig klar igen. Okay, for man ved aldrig, hvornår er det pludselig Peter Parker, man møder, i stedet for en eller anden, ikke? Ja. Altså, går det rigtig stærkt. Ikke? Er du med på den? Ja. Ja, sådan der! Okay, så er du i top 16. Ham den næste, han ser altså virkelig, virkelig god ud i rummet. Træk vejret, buddy. Træk vejret. Ja. Tror du, vi kan prøve at sidde lidt op, hva'? Skal vi prøve det? Ja. Ja. Træk vejret ned i maven. Er du okay? Ja. Du er da uheldig, hva'? Træk vejret igen. Træk vejret ligesom før. Ligesom før. Bagud er 4. Er du okay? Ja. Vi tager bare et ad gang. Det er god tid. Han gør. Okay. Ærligt. Kom så, Ruben. Du kan godt. Du kan godt. Det går for stærkt, Ruben. Du kigger ikke. Tæt på. Prøv igen. Ro på nu. Ro på nu. Han gør. Okay. Ærligt. Ja, sådan der. 7-5. Super godt. Kom igen nu. 7-6, Ruben. Afsted nu. Ja. Kom nu, Ruben. 7-7. En mere nu. Kom nu. En mere. Kom i dig nu. Godt så. Ruben, du er på allerede igen nu. Giv alt, hvad du har tilbage nu, ikke? Giv alt, hvad du har.
projektet, ikke? Stolt af dig, Ruben. Men han var svær med, altså. Ja. Opgave videre. Du blev sgu da lige nummer 5 i Europa. Du er meget sejre end 10 DM-medaljer. Hvad er gaven, ikke? Se mig. Er det din monster? Nej. Jo, prøv lige at kaste dig.